Så er det dag 2 i en rejsevlog. Jeg sidder lige og nyder den sidste sol hen over bjergene. Byen larmer. Personale på hotellet larmer. Sådan et meget godt billede af al den liv og leben, der er her. Det har været en interessant dag, hvor jeg blandt andet fik drøftet noget om, hvad er meningen med livet? Hvad er det, vi står op for? Hvad er det, vi lever for? Er det at få børn? Er det at få et godt job? Er det at få en masse materielle ting? Hvad er det, der faktisk afgør, om vi har et godt liv? Det var interessant at drøfte med en 40-årig inder, der ikke havde børn, som allerede oplevede, at den del af hans liv var færdigt. Selvfølgelig var han åben, men erkendelsen af, at i hans kultur, der betyder det, at så er man nok færdig med at have den mulighed. Jeg tænkte, ja, jeg har sådan set først fundet min rigtige kærlighed nu, efter jeg er blevet 50 år gammel. Så det er jo et andet billede, jeg ser ind i. Men han er svært ved at svare på det. Han synes, det var svært. Han smilte og han grinede. Men i virkeligheden er det vel det, der er det store spørgsmål. Det er, hvad det er, vi prioriterer. Hvad det er, vi prioriterer, og hvad det er, vi sætter op som mål. Kærlighed og glæde, omsorg. Han sagde, at han var glad hver dag. Han følte, at han berigede andre menneskers liv. Han følte, at han selv blev beriget. Så på den måde synes han sådan set, at han godt kunne sige, at han havde opnået formålet i hans liv på trods. Men der var lidt mere bag. Så det er ikke et spørgsmål, man bare svarer på. Det er heller ikke et spørgsmål, jeg har en forventning om, det er svaret på i dag. Men derfor var det nu alligevel spændende at tage op. Vi fik snakket bodhisattva, og vi fik snakket de 16, der er. Og vi fik snakket ind i den onde og den gode, og den menneskelige skikkelse midt imellem, der er der til at guide Buddha. Igen var hinduismen et stort emne i vores samtaler. Det er også noget, der fylder, når man ser det på gaden i forhold til de mange hunde og køer. Men det er fattigdommen også, og det er den armod, der er. Og jeg var oppe i de tibetiske flygtningecenter, hvor jeg var oppe i et kloster og få lov at mærke energien. Jeg mødte nogle meget ældre mennesker, som var blevet der. Alle deres unge mennesker, de havde, jeg vil ikke sige flygtet derfra, men valgte jo at tage ud for at opleve noget. Så sådan et uddøende sted, men stadigvæk med en bevarelse af deres kultur. Ja, det var sådan lige de første refleksioner. Jeg tror, jeg skal have nogle flere, men jeg tror, jeg er nødt til lige at dele noget. Himalayas udsigt og en solnedgang, der næsten ikke skal forpasses her. Så det kan være, at jeg laver en mere senere. Husk at nyde livet. Gør op. Om du faktisk ikke også har fået det, som der er din mening i livet.